Hvis du skal huske FANT for 2 ting, er det, at vi arbejder for at skabe bedre livsvilkår for børn og unge i udviklingslande, og at vi bruger sport som afsæt for alt, hvad vi gør. Det gør vi, fordi vi elsker sport. Fordi sport er et universelt sprog, og fordi sport skaber sunde fællesskaber. Ved at indgå partnerskaber med lokale græsrødder og organisationer, hjælper vi med at etablere og udvikle selvkørende foreninger. Vi støtter udviklingen gennem uddannelse i demokrati, menneskerettigheder, lokal lovgivning, fundraising, sunde vaner og meget mere. Hvis du skal huske en tredje ting om FANT, er det netop denne. At vi hjælper og støtter, men at vi også kræver, at projekterne skal kunne drives lokalt af lokale kræfter. Vi har særlig fokus på de mest udsatte og sårbare grupper. Og vi støtter de stærkeste i at gå forrest som rollemodeller, trænere, anførere eller arrangører. På den måde giver fællesskaberne på samme tid de svageste en chance, og de stærkeste et ansvar.